BBC is most anxious to know the number. Hvad skal vi dog med det legetøj? Det var den almindelige reaktion overalt, hvor fingrene med Ole Opfinder begyndte at pusle med de nye tekniske muligheder, kaldet fjernsyn, television. BBC i England kom først med tv-udsendelserne, men i mange lande gjorde man forsøg med det nye medie, især ved festlige lejligheder og store sportsbegivenheder. Fjernsynet vakte opsigt, men blev ikke opfattet som noget, der kunne få større udbredelse. Teknikken var for besværlig og for kostbar.